Vi har hos Sharma Kids lavet en lidt anderledes babynest og prøver at gøre det lidt nemmere at være småbørnsforældre. Ved at madrassen er lagt ned i babynæsten, så det er nemt at vaske den, hvis der skulle ske et lille uheld. Ved at åbne helt op, tages madrassen ud, og betrækket kan nemt lynes af. En babynest er rigtig god at bruge, når dit barn er spæd. Den fungerer som en lille rede og kan skabe noget af den tryghed, barnet kender fra mors mave. Den er god at bruge i vuggen, trammesengen, barnevognen, kravlegården, forældresengen eller blot have den med som en lille ekstra seng, når I er ude på besøg. Babynestens indvendige mål er 35 x 75 cm og kan bruges i alderen 0-9 måneder. Sharma Kids babynest er fremstillet i 100% Økotek-mærket bomuld og fyldet af allergitestet polyesterfyld. Babynesten kan vaskes ved 40 grader og tørres i tørretumbler med 2-3 tennisbolde, så den hurtigt kan komme i brug igen.